så kan se, Anders. Du må tage morgen. Er det? Jeg pauser igen. Ja. Jeg vil gerne udfordre. Sådan. Han ser tilt ud, eller så er det bare, fordi han ikke er så god. Han spiller mærkt. Ja, kunne han ikke. Og Anders har 4 millioner på flæk. 4 millioner på. Ja, så er 90 points og 1,5 liggende. Ja, ja, 90 points, så du har nok, hvad har du nok? Du har nok 5,5 millioner uden points, ikke? Jo. Og så er enig om, at du har købt næsten 1 million points også snart. Jeg har købt flere, end du har. Det har jeg 100. Så er du købt over 1 million? Ja, det tror jeg. Så er du brugt flere penge, jeg har. Vi er nok ikke sikker på det samme. Jeg har 45 million. Nej, det gør jeg fucking ikke. Altså, det er så dumt. Det er faktisk, jeg har ikke brugt mine coins solgt hele tiden, og pakket, som Anders gjorde. Og jeg købte lige start og spillet, Anders købte 10 løbende. Det er der gør forskel. Vi okay, har spillet 25, jeg har lavet. Jeg har fundet godt, jeg har fået Vieira, Eto'o, Calimberto. Roberto Carlos. Jeg har ikke fået nogle af de helt bedste spillere, men jeg har fået mange der sådan, altså der er stadig, altså nogle af de bedste spillere. Så Jimmy okay, ikke? Ja, præcis. Ja. Se som Carlos Roberto skal jeg bruge resten af spillet. Vi er rap, tror jeg skal også ikke bruge i lang tid. Eto'o kan man også bruge for til lang tid på kant. Så har jeg en barfisk guldkort løs, ham kan man også bare bruge på kant. Skal jeg nok bare have sådan noget Ronaldo. Jeg har Bruno Firmino på midt. Jeg har mange ting. Stærkt, Anders. Stærkt, Roman. Ja, min Carlsen Bertil er vi nu om der er flik, der han er sit, eller nej, Fortnite spiller han ikke det? Jo. Hvor spiller du? Hvilken klub spiller han ikke? Det ved jeg ikke engang også, men han er startet med at suge vores hus engang. Han er på toppen, Anders. Kender du ham også? Ikke... ikke min person, eller... Kender du mig personligt? Det er sådan, jeg gør, når jeg har hus på dig mange gange. Nej. Det er Honky. Guild? Lol. Han spiller for Beckham's hold. What? Skal jeg sige noget? Det der Rassik spiller. Jeg kan ikke lade slå Rassik. Sygt nok. Er det ikke Beckham, der ejer det der Guild, er det ikke det? Det kan være. Det er altså Rassik. Stærk mod Anders. Hey, ja, jeg bruger noget andet. Ja, bare for ikke at pikke, jeg har fået. Ej, det skulle selv få uden sådan. Nå, men den er også vanvittig, altså. Må jeg lige spørge dig noget? Troede du, det var Daisy, du der, den der kom frem? Jeg kendte godt den der allerede, jeg tænkte sådan her. Jeg tænkte bare, nej, det sker ikke. Det er sikkert, du ikke tabt. Jeg ser, du ikke tabt, jo. Jeg har aldrig nogensinde fået den. Jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg tænkte, at jeg tænkte, fuck. Det er også mærkeligt. Også bare, du ved, timingen i det, det var så uheldigt. Ja, det var sådan noget uheldigt timing. Du lige på første dag. Ja. Jeg lige sunget for dig, Anders. Og så bum! Så døde dagen bare, troede man. Prøv lige, hvad tænkte du, du ved? Altså,
du troede, da den forsøg, også troede kun, det var ved dig. Altså bare på Discord. Ja, jeg troede, det var Discord, der forsøg. Så jeg gentager Discord, så jeg giver ind det der. Så forsøg, de også sætter bare, nej, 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 vi spiller kun stå. Så fuck, sker der, mand. Ja. Tak for det. Stærk, Lune. Gudders. Vi kan den derude, ikke? Gå lige ned og smide det. Gå lige ned og tjek ud, boys. Tjek lige ud, boys. Det er... Det er Lume og Damus. Lume og Alphys. Det er ikke sgu slet. Ja, okay. Ud, boys. Skal der drømmekæm i morgen? Du viser jeg lige. Det kan jeg sgu ikke lige. Hvad vil det? Jeg ved ikke... Hvad? Er det okay, Anders? Kan du ikke vil lige hjælpe ham med? Ja. Men hvornår er det close at købe de der Team 4's? De, altså, alle sammen kommer ud torsdag. Altså, Ronaldo fløj kunne det går. Han ligger under 8.4 i hver gang. Tror du ikke? Jeg tror ikke hun. Nej, det tror jeg ikke hun. Nå, alle er i picks. Okay, så når de er i picks, ikke når de er udløbet. Man skal gøre det, og det er fanden. Hvem synes, det skal købe? Jeg ved ikke, om at du ved, at jeg skal bruge bare mange coins, altså næsten alt jeg har, du ved, på Ronaldo, og så bruge altså alt det, jeg har låst, eller om du ved, det er bedre, måske sådan købe sådan noget, lad mig lige sige. Hvor mange coins har du sagt, du må bruge? Lad mig lige. Altså jeg har købt for dem her nu, det var 10.000, altså de der 180.000, jeg lige har købt. Og så... Altså, har du købt 180.000 allerede nu? Har du åbent pakker så imens? Altså jeg har købt for 180, og så har jeg 90 af dem tilbage, så er dem for halvdelen. Okay. Og så... Hvad har du tænkt dig? Altså det kommer også an på, om jeg taber i VM eller om jeg ikke gør. Altså inden. Men altså jeg har første dag i dag, ja. Hvor jeg måske får lidt penge og sådan noget. Jeg ved ikke. Du får lige sådan 50.000 på kontoen. Købe lige meget tools. Men igen, synes du, jeg skal bruge igen sådan mange coins på enten det er Mario Ronaldo. Eller synes du, det er bedre at købe, eller sådan noget. Du ved, Van Dijk, Davies, Kimmich, Neuer. Ja. Så tror jeg, at Neymar og Mbappé er gode at købe sammen. Og de kan linke hinanden, og det er eddermame med en god offensiv bag sig. Og fordi begge to har faktisk deres skills. Tror du, Neymar bliver bedre end Ronaldo? Ja, det tror jeg også, man gør. Neymar er altid scamkart, det ved du godt, jo. Hvad mener du? Det er så fucking godt, det går Neymar. Altså, han er sygt god. Ja, det er han virkelig. Han er bare så meget bedre end hans stats, det er helt vildt. Og når han bliver opgraderet, ikke? Eller han bliver hans kort nu, hans skuldkort, det er sindssygt godt. Det er bedre stats på 4, og når han bliver opgraderet, ikke? Endnu bedre. Så det du siger, det er, at du synes, det er bedre, at jeg køber, du ved, én vanvittig offensiv, end jeg måske køber måske lidt flere forsvar, så måske en midtbane eller et eller andet. Det er det jo bare, fordi jeg har lige så mange gode låste. Og rød på mere. Du har så mange gode låste, det synes jeg også. Hvor mange coins tror jeg får på 90 points? Og vi siger, at du ved, jeg ikke pækker en soul jack. Hvad? 2 mil. Det er bare ikke meget, men altså 2 mil. Men hvis du får en timer 4, så får du boksen jo. Ja, præcis. Det var det. Og det er ikke, altså jeg pakker ikke en dag, og det er ikke fordi det er så svært at pakke en timer, tror jeg ikke. Nej, altså jeg åbnede der, hvor indkøben var ude, jeg tænkte sådan, altså ja, det er jo svært, det ved jeg. Men jeg tænkte, altså jeg tror chancen, som det er der. Jeg fik ikke nogen, men altså jeg tænkte også sådan, altså det er ikke helt umuligt. Altså det er det bare ikke. Jeg prøver at tænke, hvis du har fået en, ikke? Så har du været i banken der, jo. Og så har du fået fucking mange coins. Ja, præcis. Nok onsdag eller torsdag på ender, så kommer helt... Jeg er ret sikker på, at 12 mand kommer ud. Jeg tror, folk de åbner uanset hvad på grund af Ronaldo, jeg ved ikke hvad. Folk åbner uanset om det er Neymar eller Messi. Ja, præcis. Ja. Jeg tror ikke, der er nogen, du ved, der åbner for at tænke, jeg skal pakke Neymar. Jeg tror selvfølgelig, at han bliver vanvittig og sådan noget, men... Jeg tror folk de... Altså, jeg tror ikke, de kommer til at have nogen indflydelse. Men det er selvfølgelig bare min mening. Eller hvad jeg tror. Men prøv lige over, hvis vi fik Messi til Messi, ikke? Og lavede det der... Lagt en kæmpe til Kansen, ikke? Så må han gøre fucking godt, jo. Hvorfor siger du det? Så lige til den? Fordi den er de fucking gode til at udføre. Du kan sgu godt drible, men Messi er fucking god til den. Er han? Bare fuld udnyttelse af den. Ja, det er han, ja. God aften, Google. Jeg håber så meget, jeg får en toast i virkeligheden. Jeg håber det så meget. Men altså, kan man godt åbne kun 125 kr. For 90 points, når hele holdet ud? Det ved jeg ikke. Men det var det, jeg tvivlede om. Jeg tror jeg. Jeg åbner 125 kr. I dag for 90.000 i dag. Så var det noget. Der var ikke så mange, der åbner i dag, så det
Men det var også kun på en dag. Ja, IS er meget større mængde. Ja, jeg tror godt, man kan. Altså, pakker. Du kan have 500 million packs ud. Det har jeg, hej. Så er det dig. Skal der Simon Gruppe til? Den der tror jeg, jeg kan få en 1000 der. Kreuz, prøv lige at overveje, hvor sur jeg var blevet på mig selv, når jeg sagde til dig, om jeg ikke bare skulle vende med at tage en kamp til kl. 12. Og jeg så også for DC i den kamp. Fuck, jeg er blevet sur på mig selv. Men det var fandme vildt. Fuck, det var vildt. Du har lov til det, men altså. Ved du hvad? Du var ikke lov til at sige, det skulle aldrig være det nogensinde. Det var bare så godt, det var. Alt kilo. Altså, man kan sige, man har fået DC, hvis jeg har været bagud, så altså, det var for altså, det var bare sådan, det er, når jeg var foran. Ja. Jamen, nu er bagud i den, når du kigger op lidt. Ah, okay. Synes du, jeg skal, altså, synes du, jeg skal, vi siger, at jeg kun kan få råd til en af dem. Synes du, jeg skal købe Ronaldo eller Mbappe? Synes du, jeg selvfølgelig. Ronaldo. Ja, også fordi jeg har min Mbappe. Ja, præcis. Så er jeg Ronaldo. Og lad os så sige, at jeg får råd, så køber jeg nok Ronaldo og så Mbappe, måske. Men lad os sige, at jeg ikke får råd. Hvem skal jeg købe, altså Ronaldo, og hvem skal jeg så købe, at du ved, de billigere ting, de er. Jeg tror, jeg kan godt forstå, at Davis og Jernbød. Jeg kan godt forstå, at Jernbød og for Davis bliver med eller noget. Men du vil sige, det er en anden nød. Hvad er fanden? Du gør det også på en anden nød, hvis du ikke har det. Det ved jeg ikke, men jeg tror bare, han er vanvittig god på Davis og Jernbød. Der er mange, der bruger ham som en indskidser som Davis og Jernbød, eller midtbanen. Ja, det der er Champions League også. Ja. Fuck, E2, han er virkelig god, det mener jeg. Fuck, E2 er god. Jeg var ikke så meget, jeg var ikke så fan. Seriøst? Jens, han er vanvittig. Kan det ikke bare gå ud ham der? Det er fair nok. Men igen, altså folk skal bruge, men det var det samme. Jeg kan simpelthen ikke få mig selv til at købe bruge, når jeg har 91 lås. Det kan jeg ikke. Fordi jeg synes bare, at 91 den er god allerede. Så jeg tror, jeg gider simpelthen bruge sådan 6 mil på Champions League. Jeg vågner klokken 8, men jeg tror først, at jeg siger klokken 10. Kreuz, tror du ikke, at KDB han er god, eller tror du sådan legit, han er dårlig? Jeg tror, han er dårlig i forhold til, hvad han har været. Han spiller så ikke god offensiv, men hans defensive evner er ikke så gode, som det burde være. Han er 75 defending, hvor det er en joke, synes jeg. Hvor meget er hans skyldkort? Skal vi tjekke her. Det er 64. Jamen han har også kun et special kort i udover. Jamen hvad bonus? Han er 82. Bonus er 68, ikke? Han er 68 normalt. Men han er 82 i den der. Jamen han har også mange andre special kort. Stadig. Jeg er sgu da færdig. Jamen, fordi B er jo bare højere rating end normalt, jo. Så jeg ved ikke, om det er meget skønt, det er offentligt. I don't know, det er også lige meget. Bruno er vanvittig, altså. Ja, for jeg må sige. Jeg har læst i Køge Kimmich, men tror du sidst, den er god? Der var noget, der siger, at han ikke er god. Jeg tror, vanvittig. Lad os nu sige, at jeg skal have en af dem her. Hvem skal skrive Kimmich eller Levan? Levan bliver på en kæm Kimmich, jeg spiller som et bag. Anders, jeg hader dig, så du kan jo sige det, jo. Kimmich. Nej, jeg synes, Levan. Jeg synes, det er fucking god, men det bliver... Man har ikke prøvet sådan en stor angriber, der er så hurtig, så god på bolden. Altså, jeg synes, det er vanvittigt. Tror du ikke, Levan er dårlig i en program? Tror du ikke, han er for tog? Det er nok. Skal vi på efterskole næste år? Ej, det vil godt nok, det vil sige, virkelig godt nok være det dumt. Det er ikke dig, jeg går efterskole næste år. Skal jeg ikke gøre det? Du er egentlig tændt og spurgte mig. Jeg driller bare. Ej, det ville godt nok være dumt, når jeg bliver 16 næste år. Det ville nok.
Ja, det... Om et år bliver du 16 først. Ja, han siger også næste år. Om 300 dage. Vi er på toppen! Tillykke på fødselen, Anders! 15 år, vi er der! 15 år før 13-0, ikke så meget fint, bare spil. Hvem tabte sidste gang 13-0? Ja, hashtag... Eller hvem, hvad hedder den? Ej, han hedder ikke hashtag, ikke sikkert. Hvem var det? Hvem er det? Det er dig. Han hedder Harry. Nå, uff, man. Ej, han gider ikke snakke med os. Nej, nej. Åh, nej, nu.